anden del af Børnehjemsunger om livet på danske børnehjem i det 20. århundrede. Det var en opvækst, som kunne være barsk, trist og ensom, og meget hårdere end de fleste i dag forestiller sig. I udsendelsen skal vi høre historierne fortalt af dem, der var børn dengang, og så skal vi møde en statslig inspektør, der fortæller om de dårlige forhold, han stødte på, når han kontrollerede børnehjemmene. Men vi begynder hos en midaldrende mand, som viser billeder fra sin barndom på et børnehjem i Nordsjælland. Der har vi så Godhavn og gartneriet. Der har vi så selve Godhavn hovedbygning. Det er set inden for gården. I en stue i Ballerup ved København sidder en mand i begyndelsen af 50'erne. Den karakteristiske lyd fra smalfilmsapparatet fylder stuen, og de sort-hvide billeder, der blev optaget for snart 40 år siden, flimmer hen over lærredet. Der har vi så en af lærerne. Her har vi så et view hen over fodboldbanen over mod Åsen, hvor jeg så boede senere. Billeder af en barndom, som var forskellig fra de fleste andres. Arne Rol blev fjernet fra hjemmet i Søllerød og voksede op på skolehjemmet Godhavn i Nordsjælland. Det blev en opvækst, som var præget af en militaristisk omgangstone og daglige afstraffelser. Altså, øretæver, det var noget, man fik hele tiden. Bare det, man gik bagerst i en række, for eksempel. Og man ikke fuldt ordentligt trop, så fik man det bare på kassen. Altså, det var bank hele tiden. Men selvom den fysiske mishandling af drengene var slem, så var den psykiske på mange måder værre. Og hvis man ikke kunne finde noget decideret og ramme ind på, jamen så kunne det være noget med, at man nu ikke gjorde tingene på den rigtige måde, som de nu synes var rigtigt. Altså, det kunne være alt. Det kunne være måden, du åbner døren på. Det kunne være måden, du satte dig ned på. Man var en idiot, og man ikke kunne finde ud af en pind, og man var ikke skide værd, fordi man ikke kunne finde ud af at, for eksempel at hælde savsmuld op i en sæk. Det kunne den måde, du vendte jorden på med en spade. Men altså, det er svært at beskrive, hvordan man minut for minut, mere eller mindre, kun når man ikke sov, bejagtet for fuldt. Du kunne jo nogle gange føle, at bare det at være til var forkert. Og selvom det var i strid med loven, når drengene blev straffet med tørre tæsk, kunne det virke som om det aldrig ville få en ende. Børnene var alene med deres skæbne. Med den følelse kom ensomheden og fortvivlelsen og afmagten. Altså når man havde været i nogle situationer, hvor man havde fået, hvor vi var enten blevet nedværdiget, eller fået nogle lussinger, eller nogle spansrøret, så tænkte jeg, nej, det her, det går ikke. Altså, nu kan man ikke klare mere. Altså, der er en grænse et eller andet sted. Men jeg tror ikke, folk var klar over, at der i 60'erne stadigvæk foregik sådan nogle ting. Der var noget i miljøet deroppe, hvor det altså var helt legalt, at man afstraffede fysisk på forskellige måder. Så det var en betændt verden på mange måder, kan man sige. Siger Oscar Plovmand i dag. Han var inspektør for Direktoratet for Børne- og Ungdomsforsorgen, som dengang førte tilsyn på landets mange hjem for datidens nødstedte børn og unge. Opgaven var at holde øje med børnenes vilkår. Eksempelvis, at de ikke blev korporligt afstraffet. Det var en stor opgave, for mange forstandere på landets børnehjem havde etableret sig som en slags enevældige herskere. Man kan sige, at det var en verden i verden. Det var et lille samfund i samfundet. Vi sender Børnehjemsunger, del 2. Det er en glemt og overset historie om behandlingen af børn og unge på danske børnehjem, som for mange resulterede i fortielser, skam, sorg og isolation. Den der banke ned under gulvbrædderne, du er ikke noget, du betyder ikke noget, du skal bare markere ret, og hvis ikke du gør det, så får du tæsk. Der har simpelthen ikke været noget selvværd. En af dem var Flemming Leth, kendt fra fjernsynets gør-det-selv-programmer.
Radioens dokumentargruppe har besøgt en række voksne danskere, som tilbragte flere af deres barne- og ungdomsår på datidens børnehjem i Danmark. I 1970'erne kom forandringerne langsomt. I udsendelsen fortæller en daværende inspektør på børne- og ungeområdet om kampen med forstanderne for at forbedre børnenes vilkår. En kammerat, hvor jeg boede på Bøllegårds Allé i Søborg, han havde fået en ny cykel. En cykel, som var langt uden for min rækkevidde, både pengemæssigt og andet, så den ville jeg jo gerne prøve. Og det fik jeg lov til. Uheldigvis så vælter jeg på cyklen, og den får selvfølgelig skrammer, går lidt i stykker. Og det turde drengen ikke sige til sin far. I stedet for fortalte han, at jeg havde hugget cyklen. Derfor kom jeg på Godhavn. Der, i begyndelsen af 50'erne, i en nordlig forstad til København, kommer en halvstor dreng galt afsted med en cykel og ender på børnehjemmet Godhavn ved Tisvilde i Nordsjælland. Drengen hedder Flemming, let til efternavn, og han bliver langt senere kendt som alt muligt håndværkeren i tv-programmet Det er let. Det var noget af en omvæltning, det må jeg nok sige. Det var hårdt at pludselig mangle sine søstre og sin far, sine skolekammerater og sin hverdag, og så lande deroppe. I stedet for mit værelse, som jeg godt nok delte med en af mine søstre, men dog et værelse, så var det en sovesal med, som jeg husker det, 35 drenge, stålsenge, hænderne over tæppet, dyner var der ikke, det var tæpper, og kontrol og vagt hele natten. Sovesalen er et stort rum. Sengene står tæt på hinanden, og ved hver seng står en skammel, som tøjet lægges pænt på. I sovesalens endevæg er der en luge, for den holder vagtlæreren øje med drengene. I den anden ende af salen er der et særligt afskærmet område. Her ønsker ingen af drengene at ende. Det var i samme sovesal, men det var blåtårn. Der lå dem, der tissede i sengen. Man legede ikke med dykænderne. Dem holdt man sig lidt fra. De lugtede af tis. Var du også både lækker inden du kom derop? Nej, aldrig været det. Og har aldrig været det siden i øvrigt. Og det mest nedværdige, jeg overhovedet husker ved det der, det var at stå ude på gårdspladsen med sit lagen i hænderne og skulle stå indtil det var tørt. For Flemming Let var det nætterne, som var de værste. Der var ikke nogen godnathistorie der. Det der sker, det er, at man som artige små soldater marcherer ind, og så klædte man sig af for enden af sengen og lagde tøjet sammen på skamlen, og så kravlede man ellers i seng. Og så kom jo vagtlæreren og kontrollerede, om tøjet det lå rigtigt, om man selv lå rigtigt, om man, om der var noget. Altså hvis problemet var, at man var ked af det og lå og græd og forstyrrede den offentlige ro op på sovesalen, så kunne man få nogle dygtige tæsk af vagtlæreren. Det var lusinger, som man trimlede hen ad gulvet rent ud sagt. Tidligt om morgenen ringede klokken, og det allerførste han gjorde var at mærke efter, om lagenet var vådt. Og så gjorde man krumspring. Man gjorde alt, for at det ikke blev opdaget. Konsekvensen deraf var jo, at jeg skulle ligge i en våd seng igen om aftenen, for den var jo ikke tør, i og med, at jeg havde dækket det hele til. Og så, i dag, der gik den. Der var jo fuld mobberet fra de andre drenges side, når man stod der med sit lagen. Det var jo virkelig morsomt, når der stod sådan en. Jeg har selv været med til at mobbe sådan en. Man grinede jo lidt og kaldte dykand og sådan noget, ikke? Og så priste man sig selv over, at det ikke var en selv, der stod der. Ikke i dag i hvert fald. Godhavn Børnehjem er grundlagt i 1893 i et tidligere husmandssted ved Godhavn Bakke i et naturskønt område i nærheden af Tisvilde i Nordsjælland. Grundlæggerne er skolelærer, og fra begyndelsen er hjemmet så fattigt, at han og de 10 drenge, som bor på hjemmet, må fremskaffe alle fornødenheder selv. Det er hårdt arbejde hele tiden, som det står beskrevet i en jubilæumsbog fra 1993. 37 timers arbejdsuge og andre overenskomstmæssige rettigheder var ukendte begreber. Dette var rendyrket idealisme. Rendyrket idealisme, gudsfrygt og nøjsomhed
er den hårde linje, der mere eller mindre følges fra forstander til forstander gennem årtierne, der kommer, og som synes næsten upåvirkelig af forandringer i det samfund, som omgiver hjemmet. Og den hårde linje fra personalets side enten hærdede børnene eller nedbrød dem, mener Flemming Leth. For ham betød det, at han lærte at sno sig, som han siger. På den måde undgik han at blive afstraffet af den frygtede forstander Christian Bæk, som var forstander på Godhavn fra 1950 til 1975. Jeg har aldrig korporligt blev afstraffet af Bæk, men jeg har oplevet andre, der ikke var så kloge som mig, som ikke fedtede, som blev afstraffet på ganske forfærdelig måde. Og det var hovedet, og det var, der var ikke no mercy der. Han slog bare, og det gjorde andre lærere i øvrigt også. Jeg var en klog fyr. Jeg passede mig selv, og jeg gjorde mig ikke utilpas, og hvis maden smagte grimt, så spiste jeg den alligevel. Og i det hele taget, så forsøgte jeg at opføre mig sådan, så man ikke fik øje på mig. Og det har jeg faktisk været glad for rigtig mange gange siden, efter at jeg har både talt med og skrevet med andre elever fra Godhavn. De var ikke så kloge som mig. De fik store ar, både fysisk, men også sandelig også psykisk. Hun kom fra landet, fra Viborg, og så der boede hun op. Og min far, han var landbrugskandidat. Jeg havde læst herovre i København og var ansat ved Hedeselskabet i Viborg. Siger Oscar Plougmann. Han bliver senere inspektør for Direktoratet for Børne- og Ungdomsforsorgen og får til ansvar at kontrollere forholdene for børnene på de danske børnehjem og institutioner. Han er født i 1934. En lillebror støder til. En kernefamilie på overfladen, som flytter til Vejles Vestby. Det var ude i et arbejderkvarter, kan man sige, hvor spænderierne lå lige i nærheden, og en gade, der hed Valdemarsgade, vi måtte ikke lege med de børn, der boede dernede, fordi de sagde anderledes ord, og vi skyndte os altid igennem gaden, og om aftenen så kørte vi nødig den vej, så kørte vi heller en omvej. Familien bor i et kvarter, hvor der blandt nogle af naboerne nok kan spores en del social nød. Men hjemme hos Plougmanns klarer man sig indtil videre. Vi boede i sådan en stor boligkarre, hvor der var mange, der ikke havde det så godt. Sådan. Og det var ikke, fordi hun havde for mig, men hun samlede altid sådan noget sammen, tøj og sådan noget. Hun var meget god til at sy. Så gik hun over til nogle af dem, vi kaldte skraldemænd, som også havde en hel del børn, som var skraldemænd, og det var ikke særlig godt lønnet dengang. Så der var sådan nogle ting, der gjorde, at der var en verden der. Jeg var lidt, hvad var det for noget? Chokket kommer den dag, da en af nabodrengene bliver fjernet hjemmefra og sendt på et drengehjem. Han blev placeret på Himmelbjerggården, og der løb rygter i gården om, hvad det var for et frygteligt sted. Det rumsterer jo et eller andet sted, så det vil sige, at det kan ske for alle. Så derfor så er det da noget, man går og tumler med, at der pludselig er to i gården, som ikke er der. Jeg kan da forestille mig, at det har betydet et eller andet, også for det, jeg senere bliver interesseret i. Siger Oscar Plougmann, som senere bliver inspektør for Direktoratet for Børne- og Ungdomsforsorgen. Han er 13 år, da hans forældre bliver skilt. Året er 1947. Det gør selvfølgelig et indtryk på sådan en stor dreng. Som 16-årig starter Oscar Plougmann på seminariet. Det er i 1951. Seminarietiden indeholder flere omgange af praktikophold på institutioner, og det er der, han møder unge med problemer. Og her han møder enkelte forstandere, som griber arbejdet an på en ny og helt anderledes måde. Der tager jeg ud og besøger Kædrup Gård, der er en stor institution, og Kokkedal, der er en stor institution, og et par andre steder, for at se, hvad er det for noget, hvad er det for en verden. Så jeg kunne godt tænke mig en gang at lave en skole for nogle af de børn, som slår sig lidt i tøjet. Og så troede jeg på, at så skulle jeg nok lave en skole, som var god for dem. Give dem en god tilværelse. Der, midt i 1950'erne, sætter han sig et mål. Et mål, som indebærer, at han rejser fra kæresten i Vejle og videre til København,
hvor han starter på et psykologistudie og en stilling som lærer på Øenslærers skole på Vesterbro. Forandringer er på vej i dansk sociallovgivning på børne- og ungeområdet. I 1933 kommer loven om offentlig forsorg, bedre kendt som Steinkes sociallov, og alle foranstaltninger over for børnene kommer helt under Socialministeriets regi, og begrebet børneværn indføres. Børnehjemmene specificeres i flere kategorier, og benævnelser som forbryderiske eller vanartede børn anses nu for upassende. Kritikken af børne- og ungdomsforsorgen tager til i årene op gennem 50'erne og ind i 60'erne. Blandt andet er det finansieringen af hjemmene, som står for skud. De er stadig hovedsageligt privatfinansierede, og kritikerne mener, at det faktum, at børnene er en indtægtsgivende forretning, medfører, at de fastholdes længere end nødvendigt på hjemmene. Det er endnu tilladt at revse børn over 10 år, med flad hånd på kind eller sæde, som det hedder, eller slag i enden med tyndt spanskrør. Undersøgelser viser i 1950'erne, at opholdene på de menneskefjendske og kontaktfattige hjem er psykisk skadende, og et udvalg foreslår, at man helst afskaffer retten til at revse børnene. I udvalgets vejledning fra december 1952 hedder det blandt andet: Alle børn, uanset hvor vanskelige og besværlige de end synes at være, må mødes med tillid og venlighed. Udvalget opfordrer til at afskaffe spanskrøret helt, men forbyder det ikke. I stedet gives følgende retningslinjer for legemlig revselse. 1 eller 2 slag med den flade hånd på kinden, uden at øret berøres. Eller, for børn under 10 år, indtil 5 slag på sædet med den flade hånd. Eller, for drenge mellem 10 og 15 år, indtil 3 slag. Og for drenge mellem 15 og 18 år, indtil 6 slag på sædet med tyndt spanskrør, der ikke må være over 4 cm i omkreds og ikke over 1 meter langt. Det forbydes nu at trække tøjet af børnene inden afstraffelsen, og piger og drenge over 18 år må ikke længere straffes med spanskrøret. Som noget nyt indføres indberetningspligt en gang om året til ministeriet om foretagende revselser og årsagen dertil. Året efter strammes denne regel yderligere, men helt forbudt bliver spanskrøret ikke. Så meget er under forandring i børneforsorgen i de år, men et er, hvad der sendes ud fra central hold for rigets administration. Noget andet er, hvad der sker på det enkelte hjem. Det synes jeg ikke. Ikke andet, jeg har lært at arbejde. Vi er tilbage ved Hardy Christensen, som rejste fra Bredballe børnehjem i 1934. 20 år senere er en verdenskrig forbi. Kloden delt op i øst og vest. Den russiske rumhund Laika har været på færd omkring jorden. Og inden for børneforsorgsområdet er der omvæltninger i gang i de år. På Bredballe børnehjem er der bygget til og om. Men omvendt er meget stadig, som det var, da Hardy voksede op, næsten et kvart århundrede tidligere. Manglen på personale er stadig markant, og det hårde arbejde er stadig i højsædet. Det første, jeg kan huske, det var, at der egentlig var meget opmærksomhed omkring mig, fordi jeg var så lille også. Siger Hanne Sørensen. Hun var et yndigt barn med lyse krøller, da hun kom på Bredballe børnehjem ved Vejle i 1947 som 3-årig, og hun kom først derfra som 17-årig i 1961. I dag er hun 59 år. Hanne er ud af en familie på i alt 8 børn. Det var lige efter krigen, og hendes mors situation gjorde, at hun ikke kunne have Hanne og hendes søskende boende hjemme. Og når hun tænker tilbage, ja, så er der både gode og dårlige minder fra tiden på børnehjemmet. Egentlig vil hun helst huske de gode. Det bedste, det var julen. Det var hyggeligt at sidde og klippe og klister omkring bordene om aftenen der, og det var også fedt om sommeren, når vi var i sommerlejr hver sommer ved Vesterhavet. Det var simpelthen også nogle dejlige dage, vi havde derude. Så det var en tryg base.
Det dårlige ved det var så, at der nok var for lidt tid til at give vi forskellige børn bare en lille smule mere kærlighed. Men realiteten var dengang, at der kun var 2-30 børn. Det betyder selvfølgelig, at nogen bliver overset, ikke også? Og det er døgndrift, vi taler om, ikke også? Siger Hanne Sørensen. Vi havde alle hver især et lille job, inden vi skulle over og spise morgenmad. Det kunne være feje en trappe eller tørre støv af nogle steder. Og hver anden formiddag gik vi i skole, og hver anden formiddag arbejdede vi. Og lige sådan omvendt om eftermiddagen. Og det var virkelig sådan, at det var voksenarbejde, vi lavede. Altså rengøring og tøjvask og sådan noget. Altså, det var jo også nødvendigt, når der kun var 2 personaler til 30 børn. Altså, det var jo nødvendigt, at vi hjalp til. Og drengene, de skulle hjælpe i landbruget eller i gartneriet. Der er stadig forskel på den mad, personalet og børnene får. Og jeg husker specielt morgenmaden i hvert fald. Vi fik havregrød om vinteren, og så et stykke franskbrød ovenpå. Og der var margarine på vores mad, men der var smør på de ansattes. Så der var sådan, hvis ikke de selv kunne spise deres mad, så var det lige med at være først med at spørge, må jeg få det? Og sådan var det faktisk også til eftermiddagskaffen. Der fik de smør på deres franskbrød, hvor vi fik margarine på. Overfor de såkaldte vådliggere er der stadig en stram kurs. Jeg kendte en pige, der var det. Og hun fik simpelthen samtidig tæsk, fordi hun var vådligger. Og andre tider fik hun også besked på, at hun fik ikke tørt sengetøj på, eller rent sengetøj på. Hun kunne ikke lide det en nat mere, når nu hun havde været sådan en gris. Jeg husker engang, hun blev taget med ud på badeværelset, og så fik hun simpelthen en røvfuld. Og jeg kan huske, at jeg stod udenfor og lyttede og tænkte, nej, det var da godt nok forfærdeligt, ikke også? Det gjorde ondt i mig på hendes vegne. Det var jo ikke kun én gang, det foregik. Det var noget, der gentog sig jævnligt, ikke også? Det var det. Og brud på de stramme regler bliver stadig håndhævet temmelig brutalt. Under trappen var et rum, så børnene passerede hver dag, når de skulle på toilettet. Og det var, hvis ikke vi havde opført os ordentligt, så blev vi sendt ud i det der sorte rum. Der var ingen vinduer eller noget. Det var sådan et kosterum. Ja, jeg kunne ikke komme ud. Nej, der var kun lås på udefra. Men jeg tænkte bare på, hvor bange jeg var. Simpelthen. Det gjorde jeg. Og tænkte vel bare på, kommer jeg dog ikke snart ud? Er tiden ikke snart gået, ikke også? Jeg tror, jeg husker engang, jeg gik i panik. Hvor jeg hamrede og skreg. Hvor der så var en af de andre børn, der faktisk åbnede døren og lukkede mig ud, ikke også? Det var først langt senere, da Hanne påbegyndte en uddannelse, at hun måtte søge psykologhjælp. Altså her i mit voksne liv har jeg jo så synes, at jeg har haft en god barndom. Men da jeg så selv begyndte at læse til pædagog, så kunne jeg mærke, at der ligesom kom nogle ting op fra min barndom. I begyndelsen af 1960'erne får udviklingen inden for børne- og ungeområdet for alvor fat. Uddannelsen af medarbejdere til institutionerne ekspanderer fra et uddannelsessted i 1958 til 10 i 1970. Samtidig udvides og forbedres uddannelserne med mere psykologi og pædagogik på timeplanen. Statstilskuddene stiger,
og dermed bliver styringen af institutionerne og området som sådan mere centralistisk. Flere og flere børn anbringes uden for hjemmet, men af dem bliver færre og færre anbragte på institutionerne. I stedet kommer de i privat pleje på kost- eller efterskolerne. De store behandlingshjem, som Godhavn, kritiseres. Vurderingen er blandt nogle, at de decideret er hæmmende for en resocialisering blandt børnene og de unge. Derfor anbefales det, at de lukkes. Det er sommer, det er midt i 60'erne. En yngre, lidt ranglet mand står på fortovet ved Strandvejen nord for København. Det er Oscar Plougmann, den senere inspektør for børne- og ungdomsforsorgen. Han er på vej til stranden. I hvert fald kommer jeg op og kører med en venlig mand, og det viser sig, at han er inspektør i børneforsorgen. Og han fortæller om, hvad han laver, og jeg spørger selvfølgelig ind til det. Siger Oscar Plougmann. Den tur kommer til at få en afgørende betydning for ham selv og for mange børn på børnehjem i Danmark. Og det handlede lidt om den samme verden. Da så den annonce kommer i, at man søger sådan en inspektør, så tror jeg, at den link kommer igen tilbage til det, jeg har gået og drømt om en gang. Og så tænker jeg, at det smager der lidt af, det er da den verden. Det er ganske ikke din egen skole, sådan, men det er den verden. Det er 1970. Oscar Plougmann er nu inspektør i Direktoratet for Børn- og Ungeforsorgen, med ansvar for omkring 100 af landets mange hjem for børn og unge. Han lægger planer, for han vil følge sin helt egen linje i arbejdet. Og det kan synes helt banalt, for planen går alene ud på, at han, når han kommer på inspektion, vil snakke med børnene. Men det er næsten uhørt på den tid. Og den nye inspektør skaber chokbølger og vrede i miljøet. Det er meget tidligt om morgenen. Den er lidt over 7. Og der kører jeg ind på gruset. Jeg kan høre det endnu, gruset knas. Men jeg har sådan en lille bil. Og der kommer jeg ind på gårdspladsen, så står alle børnene, det er jo drenge, de står legnet op. Og de i den ene hånd har deres træsko, i den anden hånd har deres tandpasta. Og over i det ene hjørne, der står ligesom sådan ridefoder, der står alle medarbejdere. Og så går forstanderen, han har det ikke engang løgn, han har tommelfingre inden for vesten sådan, så går han op langs med de der drenge, der står med deres træsko og deres tandpasta, og der ruller jeg ind på gårdspladsen. Og så siger jeg, hvad foregår der egentlig her? Ja, han tjekker af, det gør han sådan nogle gange om ugen, om de har slidt deres gummi på træsko på en rigtig måde, og om de har sløse med tandpasta. Der måtte jeg afbryde mødet med forstander, inden vi rigtig kom i gang, fordi han var meget vred, så han væltede nærmest sporet. Det er hårde og på mange måder indevældige forstandere, der sidder rundt omkring på mange af institutionerne i Danmark. Det var så massivt. Det siger lidt om, at institutionerne på det tidspunkt dels var det pavedømmer, og dels var de meget isolerede, og de pædagogiske vinde, de var strøget hen over hovederne på dem, og de var ikke trængt ind. Og dels så var de gamle forstandere der, de var opdraget i en tid, hvor de havde været dygtige, hvor de var dem, der førte an, og de kunne ikke slippe den der pave-rolle, de var i. Det var virkelig paver og konger for deres egen lille institution. Det var sådan, at jeg kom ud til møde, og vi sad ved de møder der i starten. Forstanderen sagde noget, måske viceforstanderen bakker ham lidt op, og socialrådgiveren pippede lidt en gang imellem, og så sagde der 30 andre, der ikke sagde en lyd. Med i planen kommer derfor uanmeldte besøg på hjemmene. Enten tidligere om morgenen eller sent om aftenen. Jeg tænkte bare på, hvordan skal du opfylde det her? Hvordan skal du sikre, at børnene trives fysisk og psykisk og får at lære noget? Så jeg lavede simpelthen en model, der lidt firkantet, så jeg gik ud på, at jeg kom om morgenen til sådan en skolehjem, og så hilste jeg lige på forstanderen, og så sagde jeg, hvad jeg godt kunne tænke mig, hvad han sagde til det. Jeg kunne godt tænke mig at først gå over i skolen, høre noget undervisning, så jeg kunne godt tænke mig bagefter at snakke med lærerne, og høre, hvad de havde af problemer med materialer og sådan noget. Og så kunne jeg godt tænke mig at spise sammen med børnene. Så kunne jeg godt tænke mig bagefter at snakke med alle børnene sammen. Og så ville jeg godt til sidst samles med alle medarbejdere, for at fortælle dem, hvad børnene havde haft af oplevelser, som de har sagt til en fremmed mand. Og så ville jeg snakke med forstanderen til sidst, og høre, hvordan det sådan set var gået. Det var min plan, hvad han sagde til det.
Men det var jo et eklatant brud med det, jeg hørte og så, at man ellers havde ført tilsyn på. Det var nemlig, man kom, og så medarbejderne, at man gik ind til forstanderen, og så sad man der en times tid eller 2, og så forsvandt man igen. På institutionerne gør man store øjne, da inspektøren inden for København sætter sig og spiser sammen med børnene. Det var jo en utrolig informationsmængde, man fik der. Der var et sted, kan jeg huske, der drak de ikke vand. Jeg var tørst. Jeg sagde, hvorfor man vand, sagde jeg til en dreng. Jamen, her må vi ikke drikke vand. Jamen, er du ikke tørstig? Jo, det var han. Jamen, kan du så ikke gå over og hente 2 glas vand derovre? Og så gik han over og hente 2 glas vand, og hvis øjnene kunne dræbe, så han faldt om, for forstanderen kiggede på ham. Et andet spørgsmål, det er så, hvad laver I fritiden? Hvad skal I lave i eftermiddag? Ja, vi skal ud og grave. Nå, grave. Ja, vi graver et par timer sådan hver torsdag, så bliver vi bedre arbejdsmænd og sådan noget, siger de. Nå. Så diskuterer man, det er vigtigt, at børn de leger, mens de er børn, så bliver de også bedre til at grave senere hen, hvis de har haft en god og en sjov barndom. Det var meget svært at komme ind med. Men det helt store drama opstod, når der blev spurgt til, om børnene blev fysisk afstraffede. Hvad nu, hvis I gør noget, I ikke må? Hvad så? Sagde så. Georg, kan du huske i går, du stillede op på sådan en lang række, og så fik vi en ordentlig over nakken, og så stod en halv time og glod derinde, fik vi en mere, ikke også sådan. Jeg gider ikke høre på det, hvis ikke det passer. Det ved du også, Georg, du ved godt, det passer, og kende det her, du var med. Ja, jeg siger så. Det noterer jeg så ned, ikke? Hvad de sagde, og der kom mange ting. Og så siger jeg så går jeg normalt først til den enkelte medarbejder, til Sørensen, og siger, Sørensen, der er nogen, der siger, at du har slået ham der på sådan, hvad siger du til det? Ja, det er rigtigt nok, siger jeg. I 90% tilfælde, så sagde det mig. Nogen var jo så grove, så 2 gange måtte jeg i retten med medarbejdere, forstandere, og det var jo normalt sådan på de steder, at forstanderen gjorde det samme, og det var derfor, at det kørte ned igennem systemet. Besøgene kunne udvikle sig i retning af det næsten groteske, men der lå altid noget bag. En forstander forsøgte sig med utraditionelle metoder. Der kom jeg op på et børnehjem, og jeg tror, jeg kom hen på eftermiddagen. Det lyder sygt, det jeg siger nu. Men han sagde, at det var ikke så godt i dag, fordi han skulle til et møde om aftenen ved 7-tiden i en litteraturforening og sådan noget, han skulle lære. Jamen, det går ikke noget, siger så du behøver ikke være her sådan. Jeg kan da godt snakke med børnene alligevel. Nej, men jamen, jeg bliver her noget alligevel, sagde jeg så. Så sagde vi at snakke, og jeg sagde, nu skal jeg da vist også ud. Han blev ved med at snakke. Og så begynder han at læse digte for mig. Jeg siger, du vil jo lige læse nogle digte, nogle vi skal snakke om i aften. Siger jeg er sådan set ikke interesseret i. Så tager han bogen, så begynder han at læse digte for mig. Og han læser flere og flere digte. Og jeg siger, hvad er der gang i her? Og så er klokken efterhånden blevet der, hvor du skal da til afsted nu. Nej, jeg springer over i aften, siger han så. Nå, siger så. Så bliver jeg endnu mere klam. Jeg siger, hvad er det her? Jeg siger, ved du hvad, nu standser jeg så. Nu går jeg så over og snakker med de børn. Og der kan jeg godt se, at der er en helt hvid i hovedet. Og jeg selvfølgelig bliver mere og mere mistroisk. Og så går jeg. Og jeg går så over og snakker med børnene. Og et af spørgsmålene er så, hvad nu hvis I gør noget, I ikke må? Og så fortæller de så nogle stykker, at de dagen før er blevet rusket og skubbet ind i væggen og sådan noget. Og de viser mig deres mærker. Sagen ender ved retten, og forstanderen bliver dømt. En anden sag starter med, at børnene henvender sig til inspektøren under besøget. Og de siger, jamen vi får et gok oven i hovedet, og vi bliver slået sådan og sådan, og jeg siger, jamen jeg kan ikke høre, hvis ikke det er rigtigt. Og der samler det, og jeg går ind og siger, og det er forstanderen og hans kone, der specielt er i fokus her. Og jeg kommer så hjem, og så aftenen efter, så ringer forretningsføreren fra den organisation, der havde de institutioner, og siger, ved du hvad, du har ødelagt den institution fuldstændig, fordi du siger sådan. Så siger jeg, jamen, kan vi tage afsted i morgen derop? Så kan du selv komme til at snakke med de børn. Ja, det kunne han godt. Så kørte vi derop. Han ringede sig derop, og jeg kunne huske, da jeg kom, der stod alle medarbejdere, ligesom sådan i spalier, og hvis øjne kunne have dræbt, så var jeg faldet om allerede, inden jeg kom op ad trapperne. Og så gik han alene ind med børnene, forretningsføreren. Så kom han ud en time efter, lige bleg, gik lige forbi medarbejderne, og sagde, vi kører hjem igen. Det var dog fantastisk, sagde han så. Det er værre, end du har fortalt.
og det tiltrængte eftersyn af de mange institutioner, hvor forstandere og personale havde misbrugt deres magt over for børnene, sendte rystelser gennem systemet og havde personlige omkostninger for flere af de involverede forstandere, og nogle blev fyret efter afsløringerne. Men omverdenens syn på børneopdragelsen, som den foregår på institutionerne, er nok under forandring op gennem 60'erne og 70'erne. Men det går meget langsomt. Jeg kan da huske, der stod i avisen, da en forstander, han havde været alt for hård og voldsom. Han havde været over for en reprimande af Horsens for at vide, at næste gang så måtte han finde noget andet arbejde. Da han kom hjem til sin provinsby, der blev han hyldet, og i avisen var der store hyldeskrivelser, beretninger om ham, hvor dygtig han var. Så i samfundet var der også en holdning, der sagde, jamen de skal lære at bestille noget, og de skal gøre, hvad der bliver sagt, og færdig med det. Men jeg tror alligevel, hvis folk havde vidst egentlig, hvordan det foregik, og havde fået detaljerne, så tror jeg selvfølgelig, at langt den største del vil sige, ej, det er selvfølgelig at gå over grænsen, det er ikke sådan, vi mener. Men den sandhed fik de jo. Forstander Bæk, tæver man eleverne her på Godhavn? Nej, det gør man ikke. Efter det sidste nye cirkulære er korporlig røvelse forbudt. Optagelsen fra Danmarks Radios arkiv er fra 1969. Først er det forstanderen fra Godhavn, Christian Bæk, der interviews om beskyldningerne om korporlig afstraffelse på hjemmet. Dernæst fortæller et par af eleverne om deres oplevelser. Hvad fik I sådan fladet for, siger du? For eksempel hvis I røg, altså. Hvis vi gik ud for grunden og snakkede med mennesker udenfor. Det var meget strengt. Det var også bare den mindste overtrædelse, så var det tæsk. Vi måtte ikke ryge, vi måtte overhovedet ikke gå uden for grunden. Fik I lige fra en tæsk? Ja, jeg fik en hjernerystelse og et blåt øje af en af funktionærerne engang. Hvordan gik det til? Fordi jeg sagde godnat til ham 2 gange, så slog han mit hoved op i en højtaler, så jeg fik en hjernerystelse. Og bagefter slog han mig med knytnæver, så jeg fik blåt øje. Men forstanderen benægter, at det forholdt sig således, som drengene fortæller, og er fortørnet over, at der overhovedet bliver stillet spørgsmål til det. Og de mener altså, forstander Bæk, at de fremsatte angreb er uden hold i virkeligheden. De er efter min mening fuldstændig grundløse. Men jeg kunne da godt have lyst til i den forbindelse at sige, at det er svært at forstå, at Danmarks Radio kan føre en negativ kampagne, der kan være medvirkende til at skabe uro og utryghed i både i forældrekredser og på institutionerne. Men sådan var forholdene på Godhavn. Ja, det var faktisk endnu værre. Arne Rohl var på Godhavn fra 1963 til 1966. Her fortæller han om nogle af sine oplevelser fra opholdet. Spisesalen på Godhavn er fyldt med drenge, som spiser middagsmad. Ja, der var telefonopringning, og det foregår jo ved, at der er sådan klokker rundt omkring, så man kan høre det simpelthen udenfor, ikke? Og en vis stikhavren så også. Men kæft, hvor bliver han galt. Og man måtte jo så rejse sig op, og så gik han ind på kontoret og tog den, og så kaldte han så på en af drengene. På den dreng, som jeg gik en del sammen med. Og så gik Bæk sig ind og bad os om at fortsætte med at spise. Så gik der 5 minutter, tror jeg, så kom drengen tilbage og græd som pisket, simpelthen. Og fuldstændig ud af den. Så var det hans mor, der havde ringet og fortalt ham, at hans far var død. Altså han blev ved med at græde. Og Bæk han blev mere tosset, altså endnu mere tosset. Og jo mere op til drengen, han skulle også en kæft, jo mere flippede drengen ud, jo ikke? Og så begyndte Bæk, eller så banker ham. Nu skulle han kraftamme til at holde sin kæft. Og drengen, han græd bare videre. Og det endte jo så med, at Bæk han gav ham så mange bank, så han brækkede sig simpelthen. Både på grund af banken, men også piskes op i stemning. Så han brækkede sig ned i maden. Og hvad gør man så?
ja, så bliver man beordret til at spise den mad, man har brækket sig ned i. For ligesom at, altså havde man ikke fået knækket en, så skulle man fandme nok få gjort det på den der måde. Det var et klassisk eksempel. Men sådan var det. Og så snakkede man ikke mere om det. Fik man så beskeder. Arne var kommet til Godhavn et par år tidligere. Ja, pjekket en del fra skole. Jeg havde mere lyst til at tage tog til København, kan jeg huske. De gamle lokomotiver, som kørte fra Hillerød, og som stoppede på Holte Station, det var en nydelse at tage med dem, kan jeg huske. Så det fik jeg mange timer til at gå. Men det kunne så ikke gå længe, jo. Så var det børneværnet. Vi blandede i det. Arne Rol kommer på børnehjem på Bornholm. Et voldsomt chok for den knap 10-årige dreng, og efter en ferie nægter han at tage tilbage til hjemmet. Børnevand bliver indblandet endnu en gang, og han slipper for at komme tilbage til Bornholm. I stedet bliver Arne sendt til Godhavn ved Tisvilde i Nordsjælland. Det er 1963. Det går op for ham, at han her er kommet til et sted, hvor der virkelig bliver taget hårdt fat i drengene. De første erfaringer gjorde han på hjemmets sovesal. Der var sådan en luge, ligesom en billetluge. Det var der, hvor den vagthavende skulle sidde og holde øje med os, når vi opførte os ordentligt. Og ikke lave numre, når vi blev lagt i seng. Og så er det blå tårn. For dem, som tisser i sengen. Og der har jeg også prøvet at ligge. Altså, det at være hvor lækker, det var det mest nedværdigende, man overhovedet kunne komme ud for. Og de andre hånede en, altså de andre drenge, ikke? Ja, du lugter og folk for saten. Men det kunne man så til dels leve med, hvis det ikke var sådan så også, at lærerne, der nu var på vagt, også behandlede en som en eller anden, der var befængt med lus eller kopper eller kolera. Men altså, så må det jo altid op, uanset om det var noget med at tisse i sengen, eller altså hvis en lærer kunne se så ondt på en, samtidig med at han kunne få drengene med på den. Og det gjorde det jo. Altså, i Gud, hvad var det for nogle mennesker? Der er specielt en episode i sovesalen, Arne aldrig glemmer. Han lå og græd meget, og læreren blev advaret ham flere gange, at nu skulle han altså holde sin kæft. Eller det blev faktisk værre og værre. Jo mere om læreren der efter ham. Og det endte jo så med, at læreren begyndte at slå til ham. Og give ham en lussing, blandt andet. Ja, det resulterede i, at han gik fuldstændig amok, læreren. Altså, han lå i sin seng, og læreren tæskede bare løs på ham. Og det endte også med, at drengen viste sig at have fået brækket en ene arm. Jeg kommer til Godhavn sammen med min kone i 1965, i januar 65, og fik, som tidligere nævnt, stillingen som første assistent på en afdeling. Siger Erik Nørgaard. Han kom til Godhavn uden nogen form for uddannelse eller erfaring inden for faget. Det var ikke nødvendigt dengang, mente man. Og selvom man ikke var specielt tyndhudet, ja, så var forholdene alligevel overraskende. Med hensyn til Godhavn, så har det jo været voldsomt at være der, og nok også for nogen meget voldsomt af det, de har oplevet, fordi at mentaliteten og pædagogikken var jo ganske andet end den, man sådan i dag har af gode grunde selvfølgelig. Hvordan kunne man overhovedet komme i tanke om at bruge fysisk magtanvendelse? Det er jo helt uhørt. Og det skal vi huske på, at det ikke er nok med, at man måske bliver slået, det kan jo være galt, men den ren verbale overfusning eller tiltaleform, den kan jo altså også virke særdeles krænkende og nedværdigende på mennesker i det hele taget, og ikke mindst på børn. Det var jo med sådan militaristisk tone, hvor man altså skulle holde sin kæft, eller bare lade være med at sige noget til, man blev spurgt osv. Men en måde, hvorpå man tiltalte nogle af de børn, som havde haft meget store vanskeligheder, for ikke at sige overordentligt store vanskeligheder i den skole, hvor de kom fra. Måske netop på grund af de der ting. Og nu kom de så et sted, hvor de absolut skulle lære at tilpasse sig. Det, som vi medarbejdere jo en gang imellem måske stod lidt
lidt hjælpeløse overfor, det var, at vi var jo en del af os i gang med et uddannelse, vi var i gang med et arbejde, så det kunne ikke hjælpe, at vi sådan opponerede ret voldsomt imod forstanderne eller lærerstaben i øvrigt, fordi vi var jo, så kunne vi bare forsvinde fra stedet, ikke? Fortæller Erik Nørgaard. Det var ikke nemt at sætte sig op mod forstanderen, og hvis drengene gjorde det, så kostede det med det samme. For at sige det rent ud, så fik drengene jo nogle gange nogen på huden, altså de fik en på kinderne, altså en losing, ikke? Og det var jo sådan ikke noget, som var så ubekendt. Når skoledagen var slut omkring middag, og det var tid til det mere fysiske arbejde, blev drengene jaget ud i gården. Klokken 1 mødte vi over i skolegården, og vi medarbejdere, som var der, som skulle have arbejdshold om eftermiddagen, vi fik så tildelt et hold på 3, 4, 5 eller hvor mange drenge der nu var. Og det vil sige, at når vi så havde fået tildelt de hold, så har vi hånd og halsret, kan man næsten sige, i de timer, der nu var derfra, så til klokken 4, tror jeg, det var fra 1 til 4. Og det, jeg blev mest forbavset over, det var jo egentlig, at man sådan delte nogle drenge eller unge mennesker op i nogle kategorier, som faktisk man blev fordelt, ligesom når man havde nogle trækokser, kan man så sige, i nogle situationer. Altså, det undrede mig faktisk, at man kunne dele mennesker op på den måde. Og jeg kan huske på Godhavn, der var man fulgte ikke spillereglerne omkring indberetninger, omkring afstraffelse og sådan noget. Og derfor havde vi nogle store debatter, Bæk og jeg. Jeg kan se for mig, at vi sad ved sine bordender, så sad de medarbejderne langs med siden der. Og så sagde folk jo ikke noget ved møderne bagefter, når man sådan gik rundt og med tomandshånd, så kunne de bedre sige noget. Siger Oscar Plovmand, som roser Godhavn for nogle flotte ydre rammer, og også for gode resultater med nogle af drengene. De var anerkendt af de andre forstandere, men vægtede så ikke så meget dem, der faldt ved siden af, eller ikke gennemførte den uddannelse, eller hvad skete der med deres psyke, hvordan blev de lederet der, hvad var de udsat for af underkuelse og andet, men de kunne se, at de fik måske lærlingebrev, men hvis man så senere hen gik med store psykiske traumer, så man ikke kunne komme til at udføre de der ting, det var man slet ikke opmærksom på. Så det var en høj pris for mange af dem, og dem, der ikke nåede igennem, dem hører man så ikke om. Arne Rol kan berette om en af drengene, man aldrig kom til at høre om. Han lærer ham at kende, da den store sovesal bliver nedlagt, og drengene flyttes ud i mindre enheder. Arne deler nu værelse med en anden dreng. Japsen Kalbjørn. Anden tides gut. Hold kæft, der var gang i ham. Han lignede en japaner også. En kolossal store lever. Altid skægget på nede. Han var også skydeskive. Altså, han var i sig selv en gut, som gjorde, at han sugede simpelthen lærernes ondskab til sig. Altså, hvad skal man sige? Han var potentielt syndbuk. Han fik jo nogle flere slag, end vi gjorde en gang. Men han var jo ligesom nødt til at vise ud til, at jeg ramte ham en par vand, ikke? Men inderst inde, der var han jo altså fuldstændig totalt smadret. Og man kunne så lige pludselig godt mærke, at når man tilfældigvis om natten vågnede, ved at man hørte sådan lidt underlig, langt væk, sådan en svag hulken, så var det altså ham, der lå faktisk og græd. Men han skjulte jo ved at lægge sig under dynen, og det var så senere for at vide, at han stak af, og at han formentlig havde stjålet en bil og kørt sig selv ihjel. Tiden på Godhavn, årene under den danske børneforsorg, havde sat sig varige spor, fortæller Arne Rol. Jeg kom jo slet ikke til mig selv de første mange år. Rent psykisk, der tror jeg nok, at der var jeg totalt 100% knækket. Altså bare det at skulle køre med toget, bare det at sætte sig ind i et tog, det tror jeg næsten ikke. De mange år, der er gået, har dæmpet antallet af flashbacks fra årene på børnehjemmet, men de kommer stadig. Og det kommer sådan en gang, altså et par gange om året. Så skal jeg bare have sådan
hvor jeg helst skal bare væk fra det hele. Ikke bare en time, men en dag, måske 2-3 dage. Og det er en melding, at det ikke har været uden omkostninger at tilbringe flere af barne- eller ungdomsårene på et af de danske hjem, går igen hos mange af de tidligere børnehjemsbørn. Hardy Christensen, som var på Bredballe Børnehjem indtil 1934, siger: Jeg har sgu ikke fået noget ud af det. Det synes jeg ikke. Ikke andet, jeg har lært at arbejde. Hanne Sørensen, som også var på Bredballe Børnehjem ved Vejle, måtte senere i sit liv søge psykolog. Leif Nielsen, som voksede op på Rågelund ved Odense i 40'erne, siger: Min kone har altid sagt, det forfærdeligste ved dig, det er, at du er så mistroisk over for alt og alle. Det var meget længe, inden man stolede på nogen. Jeg har nogle ting, som... Altså, jeg sætter mig aldrig et sted med ryggen til en dør. Jeg vil se, hvem der kommer ind, så jeg er forberedt på, hvad der kan ske. Og Arne Rohl, som var på Godhavn fra 1963 til 1966, mener, at det er vigtigt, at der sættes mere fokus på de, som var børn og voksede op på børnehjemmene dengang. Altså, jeg tror, at børn, der har været børnehjem, har krav på at få en form for oprejsning. Altså, hvad der ikke er blevet til at skæbne. Ja. Og børn, som har været anbragt. Dette var den anden og sidste udsendelse om livet på danske børnehjem i det 20. århundrede. Udsendelserne var tilrettelagt af Allan Nagel. For teknikken stod Jon Lorentzen og Jesper Toll. Svendborg Museum har en udstilling om den danske børneforsorg i det 20. århundrede. Udstillingen hedder Du skal ikke tænke på din far og mor. Udstillingen kan besøges på nettet. Adressen er de 3w.børnehjem.nu. Altså www.børnehjem.nu